Det bedste ved mit job som forstander, det er, at jeg hver dag kan mærke, at jeg har gjort en forskel, når jeg går hjem. Og jeg ved, at mine medarbejdere har det på samme måde, og det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt at se glade beboere, som ikke nok med, at de har det godt, men ovenikøbet nogle gange får det bedre, når de flytter ind. Det synes jeg er fantastisk. Min dag starter med, at jeg møder ind og hilser på nattevagten og hører, hvordan natten er gået. Og så går vi til et kort morgenmøde, hvor vi mødes alle dem, der møder ind i plejen. Så går jeg rundt og hilser på de andre i huset. Det kan være i køkkenet, det kan være i rengøringen. Og så er min dag ellers en blanding af drift og udvikling, møder, samtaler. Jamen som forstander, der skal du stå i spidsen for hjem, hvor vores borgere lever livet, som de gerne vil. Hvor de har stjernestunder, hvor der er rum til, at deres familie og netværk kan komme på besøg og være med i dagligdagen. Så som forstander, så skal du lede driften, du skal styre økonomien, du skal sikre, at medarbejderen har de kompetencer, der er behov for. Du skal være med til at understøtte, at medarbejderne trives. Og allermest, så skal du være med til at skabe nogle rammer, som de forskellige beboere er glade for at leve i. Det vigtigste for mig som forstander, det er at sikre, at vores beboere har den bedst mulige livskvalitet. Måden, vi arbejder med livskvalitet på, det er ved at kende beboerne rigtig godt. Vi arbejder med livshistorie, så når vi lærer en ny beboer at kende, så er det vigtigt for os, hvis vi får lov, at vi kan fordybe os i livshistorien og arbejde ud fra den. Så det bliver i tråd med den måde, beboeren har levet på og ønsker at leve på fremadrettet. Og det kræver, at vi har et godt samarbejde både tværfagligt i huset, men også at vi har et godt samarbejde med beboerne og pårørende. Og det, at man har medarbejdere, der er glade for at gå på arbejde og føler sig fagligt klædt på og kompetente, det smitter også af på vores beboere og pårørende, at de kan være trygge i, at vi kan lide at være her, og vi gør det, vi er gode til. Jeg håber rigtig meget, at du er blevet nysgerrig på, hvad det vil sige. Uanset om du er en erfaren leder, eller det er nyt for dig, du har lyst til at prøve ledelse af, så kontakt os, ring til os og aftale et besøg. Vi vil rigtig gerne vise dig rundt.